På dette billede ser vi henholdsvis nitrogenkredsløbet i forskellige processer, som vi vil komme nærmere ind på nu. Hvis vi starter ved 1-tallet, så kan vi se, at vi har noget ammonium og noget nitrat i jorden, som bliver optaget af de her planter. De her planter de bliver så spist af nogle planteædere, som bliver spist af rovdyr. Og alle de her, når de så dør, så bliver de til døde organiske stoffer, som bliver til nedbrydere. Og nogle af de her døde organiske stoffer, de bliver til humusstoffer, som ligger på jordgrunden og faktisk er en slags restplads. Vil du komme videre? Ja, okay. De her humusstoffer, det er sådan noget, det kan være en form af standby-plads, sådan, som bare ligger på jorden og venter på at blive omdannet af de her nedbrydere. Nedbrydere, det kunne for eksempel være en orm eller et eller andet, som kom hen og ligesom bare sådan spiste det her dødt organisk stof. Og det blev så dernæst omdannet videre over til noget ammonium, som vi startede med at snakke om herover. Og det bliver så dannet videre til nitrit, som bliver dannet videre til nitrat, som er den sidste. Nitrit kan ikke blive optaget af planterne, henholdsvis alger, men det kan ammonium og nitrat. Nitraten her, den kan så, som lille standby-plads her, også være i jorden og vente på at blive optaget, ligesom humusstofferne. Og der burde måske også lige være en pil tilbage, for der kan gå lang tid før det bliver optaget videre. Det der ikke bliver optaget af planterne, som for eksempel alger, fordi det er jo ikke alle planter, der kan optage nitrat og ammonium, det rører sig ud i atmosfæren, og dernæst kan de optage det igen.